Stabil, komfortabel og bred. Hvis det lyder som noget, du søger en håndboldsko, så kunne det her være noget for dig. Det her er Mizuno Wave Momentum 3 i den nye og opdaterede model. Denne her model har en god og høj mellemsål i Mizuno Energy materiale, som altså gør, at den låser sig rigtig godt om din fod i dine bevægelser og retningsskifte. Ude på forsiden der er den altså blevet forstærket i det her PU materiale, hvor den også har fået en toe cap, som beskytter din forreste del af foden. Den har en ekstrem stabil hælkappe, som sammen med det her Mizuno Energy giver dig en rigtig god stabilitet i dine bevægelser op ad banen og din retningsskifte. Denne her sko er en relativt bred model og også til de lidt tungere spillere. Så hvis det lyder som noget for dig, så kunne Mizuno Wave Momentum være din næste sko.